gælder det Michael Thyvesen fra Danmark. Den 24-årige kunstskøjteløber fra Brøndby, hvor han bor. Med sin udgave af John Lennon, musikken Eleanor Rigby. Michael ligger an til kombinationen. Sådan! Triple aksen dobbelt tolle. Lige foran dommerne, serveret på et sølvfad. Så triple flip efter trin, hvor han har vægten alt for langt tilbage i springet. Nu gælder det om at komme igen. Ja, hvor ærgerligt med den ene enkelte fejl i det ellers meget, meget flot kort program af Michael Thyvesen. Ja, det er meget, meget surt. Og lad os håbe. Det er meget, meget surt, at han ikke får landet sin triple flip her, for det er et kanonprogram, Michael præsterer her. Han har god fart på. Han præsenterer sig, som jeg mener, som den bedste løber i aften. Han har en udstråling, som ingen andre har. Og det kan godt lyde, som om det er en meget farvet vurdering, jeg har, i og med, at jeg også er dansker, men det er simpelthen så utroligt flot at se på hans skøjteløb. Her ser vi hans triple aksel efterfulgt af en dobbelt tolle. God kombination af Michael. Og her flippen. Vægten er for langt tilbage. Og en lille smule inde i cirkel. Det er utroligt surt, at han falder i flippen her. Ellers er det et kanonprogram med meget smukke piruetter i også. Og koreografien den er til UG krydser slangen. Ja, det er lidt trøstende ord fra træner Hedegaard. Klippen har han haft en del problemer med træningen herovre. Og det er så ærgerligt, at det også kunne kikse lige netop i aften. Situationen er, at de kan i smærkene er på den hånd, som han kommer i den næste startgruppe på lørdag. Og så mistråningen og sådan noget. Bedste kombination for nogensinde er noget. Men hvis man tager de også 12 med, så er det ikke værd. Jamen efter, hvad er 12 nu? Men måske er det desværre en lille ulempe, at man kommer fra en lille skøjtenation som Danmark, i forhold til hvis man var fra en af de
større nation, så tæller en fejl. Men hvis du tænker over, hvad du ellers har set i aften, Charlotte, hvor vil du så placere Michael? Jamen, umiddelbart så vil jeg vurdere ham lige omkring en 12. plads. Nu kan jeg ikke helt huske, hvilke løbere der ligger omkring en 10. til en 14. plads, men umiddelbart er det der omkring, jeg vil have Michael liggende i hvert fald. Men jeg kan sige, på 10. pladsen ligger Michael Weiss fra USA, der havde en fejl svarende til Michaels. Så det er jo ikke utænkeligt, at han kommer derhenad. Nej, vi må håbe, at han kan placere sig deromkring, for kunstnerisk var det simpelthen det bedste løb i aften, ud fra min vurdering i hvert fald. En fornøjelse at se Michael løbe det her program. Og pirouetterne var af høj kvalitet. Det eneste var hans spring over i baglæns side pirouette, hvor han lander lidt dårligt og ikke får så hurtig rotation, som han plejer at få. Men alt i alt en god præstation af Michael. Bare surt, at han ikke får lavet den flip, som har så stor betydning for hans placering i det korte program. The marks for Michael Julesen. Men lad os se, nu bliver spændingen udløst. Dommernes karakter kommer op. Fra 4,6 til 5,0 hos trænerdommerne. Og den anden karakter for præstationen bør være væsentligt højere. Presentation. Okay. Det er den også. Helt op til 5,6. 9. plads ligger Michael på. Kanadiske dommer, og en fantastisk flot 9. plads. Og dermed er han sikker på under alle omstændigheder at komme i næst sidste startgruppe på lørdag. For det er sådan, at der er kun 3 løbere tilbage.